Vi står her med cheftræner Jens Nielsen efter en 0-0 kamp imod gæsterne fra Aarhus Fremad i dag. Ikke verdens bedste kamp, Jens, i dag. Hvordan ser den ud fra bænken af? Nej, vi er skuffet over resultatet. Vi kan ikke være skuffet over, at det ender 0-0 i forhold til spil og chancer. Men altså, vi præsterer ikke. Der alt for mange, som ikke viser det niveau, vi viste for eksempel i Skanderborg. Og det er lidt ærgerligt. Vi har en 3-4 mulighed i anden halvleg trods alt. Specielt efter nogle dødboldsituationer. De har også deres skud på overlæggeren blandt andet, så fair nok den ender 0-0, men det er rigtig ærgerligt i forhold til hjemmebanepublikum, at vi ikke lige viser et højere niveau. Ja, vi holder trods alt 0 for tredje kamp i træk faktisk, og det er, ja. Det er vel noget positivt, man kan tage med, inden vi skal møde Kjellerup i næste uge. Ja, men det er det bestemt. Altså god præstation af både Anders Vestergaard og Kolde i midterforsvaret, men også Mads, sikkert sidste skanse. De var vel vores tre bedste i dag. Fantastisk. Tak for det.